Må man male sig med øllebrød? Må man kaste rundt med sutter? Må man tegne på tapetet? Må man slå en masse butter? Må man hænge i sidst der gik helt ud over. Den anden kan I også trykke mere på det der. Ja, det kan jeg godt, det gør den. Forældre begynder at anlægge sager i forhold til de elever, som er på afgangsklassen, der ikke får det undervisningstimetal. De har en folkeskolelovmæssig ret til sine lokalerne. Alle sammen tegner godt. Og selv Michael Ziegler har jo sendt en invitation til seniorordninger og aldersreduktion. Hvem kan sige nej til sådan et godt tilbud? Må man male sig med øllebrød? Må man kaste rundt med sutter? Må man tegne på tapetet? Må man slå en masse butter? Må man hænge i gardinet og hælde mælk på stolen? Må man spise alle blomsterne og vælte på reolen? Det må vi ikke. Fy, fy, skamme, skamme, fy, fy. Stemme, stemme, fy, fy. Niks, slut forbudt. Men hvad må vi så? Man bade telefonen, må man bide i en støvle, må man tisse i klaveret, må man sture, må man brøle, må man daske sig i kaffe og komme med i ugen, må man give grammofonen veto og tømme mudder ind i stuen. Det må vi ikke. Fy, fy, skamme, skamme, fy, fy. Stemme, stemme, fy, fy. Niks, slut forbudt. Men hvad må vi så? Må man trampe hårdt i gulvet? Må man tænke, må man plage? Må man skrige højt og tude for at få en ekstra kage? Må man hælde sovs i sengen og tørre op med kjolen? Må man give sit undulad en ordentlig strand med vand i stolen? Det må vi ikke. Fy, fy, skamme, skamme, fy, fy. Stemme, stemme, fy, fy. Niks, slut forbudt. Men hvad det må vi ikke. Fy, fy, skamme, skamme, fy, fy. Stemme, stemme, fy, fy. Niks, slut forbudt. Men hvad må vi så? Det må vi ikke. Fy, fy, skamme, skamme, fy, fy. Stemme, stemme, fy, fy. Niks, slut forbudt. Men hvad må vi så? Må vi godt lade være og svine? Må vi sidde og musse stille? Må vi gerne vaske hænder? Må vi godt lade være og spille? Må vi sige nej til kager, men ja til torskerovne? Må vi synes at far er dygtig, når han vasker folkevognen? Ja, det må vi gerne. Det er sikkert fint, ja, meget det er stort, klap, fint, flot, det var godt. Nå, det